Michael Berggren Schmidt bor i huset her sammen med sin familie. De har et nedsivningsanlæg til spildevandet og en faskine til det regnvand, der kommer fra husets tag. Altså, grunden til, at vi anlagde en faskine til regnvand, det var et krav fra kommunens side, da grunden blev udstykket, at vi kunne holde regnvand på egen grund. Derudover så synes jeg, at det er en god idé at beholde vandet på egen grund. Der er ingen grund til at fragte det rundt i rør. Det er egentlig spildressourcer. En faskine er et ganske enkelt anlæg. Regnvandet fra husets tag eller terrasse løber gennem en brønd med et sandfang til selve faskinen. Sandfanget sørger for at holde urenheder tilbage, så faskinen ikke stopper til. Det er brønden med sandfanget, Michael Berggren kigger til her. Nej, jeg synes ikke, der har været det store overraskelser. Altså, man kan sige, det var nemt og lige til. Vi havde en kloakmester på til at vejlede os, også fordi at den skal kunne tage det vand, der kommer, og med de nedbørsmængder, vi kan forvente i fremtiden, der bliver man nødt til også at tage det med. Så vi har haft en kloakmester til at lave brændingerne for os. Så det er i hvert fald noget, jeg vil anbefale, at man tager med. Selve faskinen er bare et hulrum, hvor regnvandet kan samles, indtil det siver ud fra faskinen og ned i jorden. Hulrummet skabes ved at fylde hullet, som skal have nogle bestemte dimensioner, med sten eller plastkassetter, så det ikke falder sammen, og der er plads til vandet. Man skal huske at have en kloakmester til at afkoble regnvandet fra kloakken, hvis man altså bor i et kloakeret område og vil have en faskine i stedet for at sende regnvandet til kloakken. Det er en nem løsning. Der er ikke noget vedligeholdelse som sådan. Det er at gå ud og kigge i sandfangsbrønden en gang imellem og se, om skal den lige renses en gang. Det er det, der er. Det klarer sig selv. Og der er heller ikke meget at se over jorden. Kun de svage spor i græsset her røber endnu, hvor faskinen er gravet ned.